Hej. Oplægget i dag handler om layout med CSS Grid. I har jo tidligere beskæftiget jer med Grid, og bare lige for at oprise det, det så er et øh, Grid, det er jo sådan et todimensionelt øh, Grid-system, baseret på hvad hedder det, rækker og på kolonner. De her rækker og kolonner, kan jeg definere ved hjælp af at altså give dem nogle størrelser, der enten kan være relative, eller øh, have absolute størrelser, som for eksempel pixel. Selve terminologien for et grid går ud på, at jeg har det, jeg kalder grid lines, som i øh, grid bliver benævnt ud fra kan man sige, deres placering, det vil sige, at de har en nummerering, øh, så den første linje, det er 1, næste 2, 3, 4, 5, 6 osv. Både når det gælder øh, det horisontale, det vil sige dem der adskiller mine kolonner, og vertikalt dem der adskiller mine øh, rækker. Inden for sådan et øh, grid, der har jeg det der hedder grid track. Grid track, det er mine henholdsvis rækker eller kolonner, mine grid cells, det er de enkelte områder, som mit øh, grid bliver opbygget af, eller som kommer til at opstå i mit grid. Og endelig så har jeg grid areas, som er områder inden for mit øh, grid, jeg kan definere. Og det er det, jeg vil prøve at snakke lidt om i de kommende slides. For at lave grid, så skal jeg bruge en display med propertyen grid i mit CSS. Jeg kan definere uh, grid template columns, som angiver uh, antallet af, hvad skal vi, kolonner og deres bredde, deres størrelse. Jeg kan bruge grid template rows, som angiver det uh, antal rækker jeg har og deres højde. En shortcode for det, det er grid template, hvor jeg først angiver mine grid template rows og efterfølgende på den anden side af en skråstreg angiver mine grid template columns På samme måde så kan jeg definere afstanden mellem mine rækker og kolonner med den property, der hedder gap. Grid-column-gap, det er afstanden mellem kolonnerne. Det kan igen øh, defineres både med procent og med øh, pixelværdier og de andre, kan man sige, værdier, som vi vi arbejder med, når vi snakker størrelser i øh, CSS og i weblayout. Grid row gap det er afstanden mellem rækkerne. En shortcode for det det er gap, hvor jeg igen angiver afstanden mellem kolonnerne og på den anden side af en øh, skråstreg afgiver, eller angiver afstanden mellem rækkerne. Hvis jeg bruger den samme afstand mellem rækker og kolonner hvad jeg meget ofte gør i et grid så kan jeg nøjes med at angive en værdi på linket hernede der kan I gå ind og tjekke nogle eksempler når jeg skal definere størrelsen på de enkelte grid items kan jeg gøre det på forskellige måder jeg kan gøre det dels ud fra deres øh, placering på linjerne det vil sige øh, ud fra det system vi havde med linjer før, hvor jeg har numre på mine linjer. Og måden jeg gør det på, det er at definere, hvilken linje starter den på, og hvilken linje slutter den på. Der kan jeg bruge propertyen grid column start, grid column end, eller shortcoden grid column, hvor det første tal, det angiver den linje, det starter på, og det andet tal angiver den linje, det slutter på. Det samme kan jeg gøre med grid rows, det vil sige definere, hvor, hvor de ligger henne, hvad skal man sige, hvilke rækker mine elementer ligger på. Og endelig så kan jeg definere det ved hjælp af grid areas, som definerer, kan man sige, at det her item det ligger inden for et bestemt område. Det kommer jeg tilbage til i et af de næste slides. Når jeg skal angive, hvor et, en kolonne eller en row starter, så kan jeg rent faktisk gøre det, som jeg har defineret herover i min ops Jeg, siger, jeg fortæller med det første parameter, hvilken linje mit element starter på, og derefter bruger jeg span til at fortælle, hvor mange kolonner i det her tilfælde skal den her det her element række over, så det, uh, her der skal den spande to. Så det vil sige at i stedet for at definere at den starter ved linje 1 og slutter ved linje 3, så kan jeg bare sige at den starter ved linje 1 og så skal den fylde to uh, kolonner. På samme måde kan jeg gøre det med uh, grid row. Her er et eksempel, hvor jeg bruger grid lines. Jeg har et grid, som består af fire rækker eller fire, øh, fire rækker og fire kolonner. Jeg har defineret det ved at bruge display grid og bruge grid template columns repeat for one fraction. Det som det betyder det er, at jeg har fire kolonner, som alle sammen skal være lige brede. Grid auto rows det definerer sådan set bare, at der skal laves lige så mange øh, rækker, som der nu er behov for, og de her rækker, de skal være lige store. I det her eksempel, hvor jeg bruger linjer, der kan I se, at mit item A, som ligger heroppe og er gult, det går fra grid column 1, det vil sige øh, linje 1, til linje 5. Mit item B går i kolonnerne fra 1 til 2. Og i rækkerne går det fra række linjen linje 2 i mine rows til linje 4 i mine rows. Mit item C går fra linje 2 i mine kolonner til linje 5 i mine kolonner. Og med hensyn til rows, så går den fra linje 2 i mine rows til linje 4 i mine rows. Og endelig mit item d går fra linje 1 i mine kolonner til linje 5 i mine kolonner. Så her der har jeg altså brugt i det her eksempel, der har jeg brugt mine linjenumre til at definere de enkelte øh, grid-items størrelse og placering. Jeg kan også bruge span. Her har vi nøjagtigt det samme. Grid. Men i stedet for at bruge lines, så bruger jeg bare span. Mit box 1 har et span på 4. Og det vil sige, når jeg ikke definerer, hvor den starter, så starter den automatisk fra 1 og fylder bare 4 kolonner. Min box 2, der har jeg ikke defineret nogen kolonne, og det vil sige, at den, så starter den automatisk bare fra 1 her. til gengæld har jeg defineret, at den skal spane række over to rækker, og det vil sige, så bliver den øh, fylder den to rækker ud. Min boks 3, som automatisk øh, kommer, kan man sige, ligger i HTML'en og kommer efter, har jeg defineret i forhold til kolonner, at den skal række over tre kolonner, og i forhold til rows skal den række over to rækker. Og dermed så kommer den altså til at fylde to rækker og tre kolonner. Og endelig, min boks 4, har jeg defineret til, at den skal spande over fire kolonner. På den her måde, så kan jeg altså ved hjælp af span bare fortælle, hvor meget, hvor meget skal de fylde i forhold til kolonner og rækker. Endelig så kan vi definere grids ved hjælp af Areas. Og det har jeg jo gjort allerede på første semester. Her, når jeg bruger Areas, så handler det om, at jeg definerer nogle områder i mit grid, hvor jeg så lægger mine elementer. Og som I kan se her, så har jeg de fire klasser her. Item A, som hører til Grid Area Header. Item B. Grid Area Sidebar, Item C, Grid Area Main, Item D, Grid Area Footer. Jeg er startet Mobile First, og det vil sige, da jeg defineret hele min container, hvor mit øh, grid er, så jeg har jeg brugt Display Grid, og defineret de forskellige areas, header, Sidebar, Main og Footer. Her betyder det, at der er kun en kolonne i hver række, så det vil sige... Øh, når det er på mobil, så ligger de bare ovenover hinanden. Når jeg går på lidt større skærme, så har jeg to kolonner. Mine grid template areas er så defineret som header header, sidebar main, footer footer. Det vil sige, at her vil der så blive tre kolonner, eller tre rækker med to kolonner. Og endelig på større skærme, redefinerer jeg igen mine grid template areas, og det er det, som eksemplet herover i venstre side viser, at jeg har tre kolonner, hvor mit header-element fylder alle tre kolonner, header, header, header. I min anden række der har jeg sidebar, der fylder en kolonne og main, der fylder to kolonner. Det vil sige, at mit item C kommer til at fylde to kolonner og endelig min footer, hvor mit footer-element fylder alle tre kolonner. Og så er det tid til opgaver. God arbejdsløst!